hvad essensen er med at studere? Det vigtigste det er vel, at man går op i det, man laver. Håbentlig vandt en uddannelse, som man godt kan lide. Og hvis man har valgt en uddannelse, man godt kan lide, så er det også fordi, at det er noget, man gerne vil være god til. Så det vigtigste det er fandme indstilling til tingene. Indstillingen skal være, man kan, hvad man vil. Så hvis du vil være god til det her, så kan du også blive god til det her. Det er bare et spørgsmål, om du skal bruge mere tid på det. Men så bliver man sgu aldrig god til det. Og hvis man sidder og siger til sig selv, det kan jeg ikke, det er for svært, det dur ikke. Man skal give den gas. Det må være at bare give den gas og være op. Og selvom det er hårdt nogle gange, så bare give endnu mere gas. Og aldrig tænke, det her kan jeg ikke finde ud af. Det er den værste mulige tanke, man overhovedet kan tænke, det er at tænke, det her kan jeg ikke finde ud af. Det her, det er sgu svært. Det dur ikke. Man skal give den gas. Man skal tro på, man kan, og man skal fortælle sig selv, jeg vil det her, så jeg kan det her. Og så bliver man også god til det. Det er essensen med det hele, tror jeg. Det er det vigtigste. Det er indstillingen.